Okay, Emma, hun har 3 chancer på det der wave, halløj. Okay, jeg vil gerne prøve. Havner sag. Jamen, det er fordi, jeg har den her. Har du også? Hvilket år? I år? Ja. Hvem var bedst? Hvordan starter det? Det er ikke. Synes du? Det er de lol. Ja, men så er der også Suspekt og MC Fight Night og sådan. Jeg så lidt MC Så Anna, prøv at komme. Hjælpelærer. Jamen, man skal jo trække. Okay, og så bevæger det her ben her. Bevæger det der. Fuck. Du skal bevæge benet, jo. Hvilket ben? Det der? Det herovre. Nå, det er det der, du skal køre. Er du sikker på, at det ikke er det? Hvor lang tid tog det dig at lære det der? Er det Andreas eller Anders? Det tog mig sådan cirka... Altså bevæg et af benene for helvede. Det tog mig sådan cirka en uge. Okay. Så gør vi det. Bevæg fødderne. Woo! Ej, hvor jeg styrer til det her, mand. Way! Prøv lige film! Tilbage. Sådan. Ja, tak. Og det var Anders, som filmede.